Jeg vil gerne bevise, at differentialkvotienten for f af x er lig x til tredje, er f mærke af x0 er lig 3x0 i anden. Så starter man at sige f af x0 plus h, så slut, minus f af x0 divideret med h er det samme som x0 plus h i tredje minus x0 i anden divideret med h. Så vil jeg starte med at gange ud af parentesen her, og det gør jeg sådan her. x0 i anden plus 3x0 i anden h plus 3x0 h anden plus h i tredje til slut minus x0 i anden divideret med h. Så vil jeg så igen gange ud af den her parentes, og det gør jeg så bare ved at fjerne de her to. Så der står 3x0 i anden h plus 3x0 h i anden plus h i tredje divideret med h. Så vil jeg så dividere med h, så jeg får 3x0 i anden plus 3x0 gange h plus h i anden. Så vil jeg så rykke x mod x0, så h bliver 0. H bliver 0. Det betyder så, at f mærke af x0 er lig 3x0 i anden plus 3x0 h, 3x0 gange 0, ikke h gange 0, plus 0. Og fordi at 3x0 gange 0 det er 0, så bliver det så bare til 3x0 i anden. Sådan. Altså f mærke af x er lige 3x0 i anden.